Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal vi spille 1 eller 2 games i Fortnite, og se om jeg kan vinde. Men jeg skal prøve at vinde med nogle mythic loot. Så jeg skal lande ved en medaljon, for eksempel bossen. Og så skal jeg vinde med det. Så det kan være, det bliver sjovt. Så jeg skal lige prøve. Så jeg skal lige i gang. Nå, men så kom jeg derind. Og så skal jeg til at spille det her game. Og jeg håber virkelig, at jeg kan klare det. Og det håber jeg bare. Nå. Jeg skal lige tage min edit her. Og vi kan lige prøve. Nej, det måtte jeg ikke. Nej, okay. Det måtte jeg simpelthen ikke. Så tænker jeg lige, vi gør sådan noget. Så, jamen, husk at smide, hvis jeg vinder begge games, så kan jeg godt sige dig, så skal du huske at like. Hvis jeg vinder 2 games, så skal du huske at like og subscribe. Nå, men hvor lander vi så? Jeg tror, vi kan lande der, hvor vi laver Slayer. Det kunne godt være. Det kunne godt være et godt sted at lande. Der er jo også en shotgun. Det kunne godt være. Jeg kommer lige tilbage, når jeg er derovre. Nå, men nu er jeg altså lige ved at være herovre. Jeg skal lige have den der bot ud, enten ser mig. Så. Bare for at de ikke ser mig. Det er ikke fordi jeg dør vel, men bare så de ikke ser mig sådan tit. Har de allerede set en? Nej, det var... nej. Det der kamera væk. Nej, okay, nej. Det kunne jeg ikke. Nej, hvorfor er der kun én der? Nå, jeg kommer altså lige tilbage, når jeg har fået mere loot. Jeg har kun en grøn SMG, så... Men nu har jeg fået lidt mere loot. Så, der er nogle af de der nye Ninja Turtles. Sådan lidt nye. De spawner lige her. Lige der, simpelthen. Så jeg tænker bare, at jeg skal herover. Hvad fanden er det? Nå, det er KFC Sky. En af mine venner. Jeg tror bare, jeg tager dem her. Og så tænker jeg, at jeg fighter bossen. Det kunne godt være. Det kunne godt være godt. For eksempel. Det kunne godt være godt, hvis jeg dræbte bossen. Og så skal jeg bare vinde det her game. Så jeg vil helst gerne dræbe bossen. Jeg tænker bare, at jeg tager hans shield, og så laver jeg den her. Det bliver jo meget. The boss is 200 rupees. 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 Det var da smart. Var det ikke? Wow. Jeg var lige den her. Han er lige ved det. Okay, hvorfor skyder han ikke? Der er du, Oscar. Nu skal jeg simpelthen bare vinde det her game. Jeg skal bare komme ud i bolden. Det gør ikke rigtig noget, de der bots. Nej, jeg dræber dem lige. Så... Jeg vender lige tilbage, når jeg har taget volden. Ja. Men jeg har fået volden. Så har jeg fået godt loot i det mindste.
Skal jeg lige se Ludo her engang. Guld, mythic guld. Ja, det er Ludo. Så, wow. Det var sgu ikke min. Nå, men jeg har 1 kill. Drenge og piger. 1 kill. En tak på videre. Okay dog. Nå. Jeg gider bare. Jeg tænker bare lige, at jeg farmer lidt mat. Og så tænker jeg, at jeg går efter nogle fights. Og det kunne godt være, hvor skal jeg med den? Jeg er lige her lige nu. Jeg kunne godt tage over til toget, hvis den kommer herover. Så kan jeg også få en af de der. Wow, der er nogle fighter her nu. Lige frem. Også nogle fighter heroppe. Okay, jeg tager den her vej. Nej, okay. Lige meget med derovre. Der er nogle her. Et eller andet sted. Ja, man kan se, at de lige er kommet. Eller, det håber jeg da. Så jeg kan dræbe nogen. Nej, okay. Der var ikke nogen, eller hvad? Ja, okay. Det var det sgu ikke. Jeg vender lige tilbage, når jeg er kommet helt derover. Så ja. Jeg kan høre fight herover. Der er fight herover. Der er fight herover. Der er en lige der. Så må jeg skynde mig og dræbe ham. Hvis han ikke skal have det, jeg skal have. Så canceler jeg bare lige markeret. Oh my god. Hvad laver han der? Han dør alligevel. Øj. Det må da være irriterende for ham. Og bare dø. Eller, det var jo som sagt bare lige en bot. Så gotta go fast, gotta go fast, gotta go fast, gotta go fast. Ja, okay. Hvor fanden? Så må jeg da bare lige komme stige afsted. Husk at give like og subscribe. Og hvis I er nye her på kanalen, så må I da gerne lige give et like og et subscribe. Det vil jeg være meget glad for. Men jeg vil også være meget glad for, at vi vinder det her. Og så kan jeg faktisk... Ja, så har jeg faktisk sådan set bare vundet. Ja, så vandt jeg da bare. Nej, okay, det virkede godt nok ikke. Jeg må da prøve at dræbe bossen. I kan endda også bare lige skrive jeres yndlingsfag ned i kommentarerne. Det vil da også være lækkert. Eller bare få nogle kommentarer. Jeg tager bare lige shieldet her. Sådan. Okay, shieldet og det der. Det koster 600 liv. Dagen. Jeg kan godt forstå det. Hvorfor det er svært at dræbe en... der er nogen der fighter herovre. Så må jeg heller bare lige join. Det må jeg da skynde mig at gøre. Og så er jeg tættere på at kunne vinde med det her. Den her challenge. Okay, de fighter for. Og I er sådan ret langt væk. Jeg må lige trække ham her først. La. En god mythic. Kan du ikke få det med? Nej, jeg tror faktisk, jeg dør her. Oh, fuck. Det kan godt være rigtigt. Hvad? Nej, jeg døde.
Nå. Det gik da ikke så godt. Det var måske ret dumt. Så lad os lige komme ind i en ny game. Så kom man da ind i gamet jo. Så okay, jeg tænker jeg faktisk lander på at lave tryharder. Og lande i Snooty Snaps. Nå, må jeg edit den her gang? Jeg håber, at en eller meget godt må. Så skal man til at edit her. Nej, okay, det virker ret dårligt. Alone gone. Alone gone. Ja, okay. Imens så kan jeg også bare lige skrive, hvad sæson I starter i, og alt muligt. Og hvad jeres yndlingssæson er. Så jeg kommer lige tilbage, når jeg kommer derover. Men nu er jeg vist kommet herover, og jeg kan se, at der er en bot lige der. Som jeg tager bare lige nogle mats, og så tænker jeg løber. Whoop. Wow. Wow. Oh my god. Dum. De der nye hoverboards. Så er det han. Whoop. Skal man lige prøve dem her. Wow. Det må du meget gerne lade være med, Peter Griffin. Det er hvor alle dine bots var. Oh my god. Hvor er alt mit healing, mand? Jeg tror lige, jeg skulle have taget healing, før jeg gik og fight med Peter Griffin. Det ville nok have været klogt. Men wow. Jeg kan ikke dø til bots. Det kan jeg godt sige. Åh nej. Åh nej. Og bare åh nej. Åh nej, og bare åh nej, og åh nej. Det går måske ikke særlig godt. Jeg kommer lige tilbage, når jeg har fået noget healing. Men så fik jeg noget healing. Yep. Så må jeg da bare lige... de er gode. Og den der. Så må jeg da bare lige komme i gang med at fight mod Peter Griffin. Ja, jeg ved ikke, hvorfor jeg sagde det så dramatisk, men det havde jeg bare lige brug for. Så jeg tænker bare lige at gå herover. Jeg kaster den der. Tager lige hans shield. Nej. Ja, så giver jeg vel ikke at dø igen. Eller. Der var simpelthen en rigtig person. Nå, men tak for at I ser med på den her video. Og jeg håber, I vil huske at like og subscribe. Og klik på klokken, hvis I vil se mine andre videoer. Og så ses.